Sukkervand. Studier har vist, at sukkervand af en vis koncentration over 25% givet i munden under indgrebet på den nyfødte kan have en vis smertelindrende effekt. Dette skyldes formentlig, at sukker integrerer med kemiske processer i hjernen, som frembringer en følelse af velvære hos barnet. Denne følelse forstærkes ved suttefunktionen, f.eks. hvis sukkervandet gives på sutten. Metoden kan ikke bruges alene, men kan bruges som supplement til de andre omtalte metoder. Lokalbedøvende gel eller lokalbedøvende creme. Lokalbedøvende creme er ofte brugt til nyfødte. Cremen til geléen smøres på spædbarnets forhud 60-90 minutter før indgrebet, for at opnå smertelindrende. Metoden gives ikke smertefrihed, men smertelindrende. Metoden er ikke egnet til større børn eller voksne. Cremen kan give lokal irritation af huden i form af rødme. Der ses sjældent alvorlige bivirkninger, når den bruges som lokalbedøvende til omskæring hos nyfødte. Nerveblok. Omskæringer kan foretages i lokalbedøvelse, f.eks. nerveblok, som anlægges med 2 injektioner af et bedøvende lægemiddel. Nerveblokade er en anæstesiform, hvor man fremkalder midlertidig blokering af nervesignalerne gennem en stor nervebane ved at sprøjte en lokal anæstesimiddel ind i nervens umiddelbare nærhed. Ofte lægges først en lokalbedøvelse. Denne metode kan bruges til alle aldre. Lokalbedøvelsen med injektion er generelt mere effektiv til at mindske smerten end brugen af hudbedøvende creme. Dog kan selve injektionen medføre smerte, ubehag. Barnet kan få en blodsamling ved indstikstedet. Okay. Fuld bedøvelse. Ved fuld bedøvelse sover barnet under indgrebet og er fuldt smertedækkende. Fuld bedøvelse anbefales ikke til børn under 6 måneder, medmindre det er absolut nødvendigt. Fuld bedøvelse af spædbarn er en opgave for en erfaren speciallæge i anæstesiologi, som er et medicinsk speciale, som narkoselæger bruger med særlig kompetence til bedøvelse af små børn.